Hej så alle sammen. I dag så spiller vi lidt Build Battle, nogle par runder, og så ja, det er nok bare det. Så ja, piratship. Okay. Vi skal piratship. Vi skal den her. Piratship, godt sproget, tak. Ja. Shoutout til Armin, brun det der, det sagde jeg bare. Og det var fordi jeg kan. Bam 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 bam. Hvis den her video bare okay. Hvis den her video hvis jeg kommer på førstepladsen, så tager jeg en runde til. Nej, hvis jeg kommer på de der scoretavler, så laver jeg en til. Men ikke hvis jeg. Okay, det er det klamme piratskib. Ej, hvor er jeg dårlig til det her lort. Hvorfor skal det være de ting, jeg hader? Spil kan bare ikke lide mig, det er helt tydeligt. Jeg hader det. Okay. Hvor mange minutter er tilbage? 3, okay. Det bliver et lille åndssvagt piratskib. Men det, sådan er det bare. Sådan er det bare at være dårlig til at bygge. Hvis nogen af jer er dårlige til at bygge, ikke? Jeg ved godt, hvordan I føler det. I føler bare, I er lost. Okay. Hvorfor gjorde jeg det? Nej. De må ikke ske. De må ikke ske. Okay. Jeg har en idé. Jeg tror godt, jeg kan redde den her. Okay, vi skal have noget hvidt uld. Den her kommer op her. Så kommer masten. Masten kommer bare der. Og så kommer der sådan. Kommer der en her. Og så kommer der en mere her. Og så kommer den 3 op. Og så kommer den sådan der. Så gør den sådan der. Og så gør den sådan der. Ej, hvor bliver den pæn. Se. Og så skal vi have nogle små kanoner. Vi skal have nogle små kanoner. For vi skal have små kanoner. For vi skal have små kanoner. For vi skal have små kanoner. Og det skal bare være sådan der. Så siger jeg bare kaboom. Jo. Det bliver bare sådan der. Bam. Det skal være mere sådan der. Fuck, det er stressende det her. Jeg kan bare ikke. Der kommer også lige en faction video ud. Bare sådan. På OP Fighters, den kommer også lige lidt på min skærm. Så ja. Shit. Det er det grimmeste piratskib, jeg nogensinde har bygget. Okay, jeg tager bare en til lige meget hvad. Shit. Okay. Vi gør noget. Jeg skal have vand. Oh shit. Boom, vi nåede det. Okay. Og så, hvis vi kan nå det. Nej, hvor blev den pæn. Og i den klamme stykke sådan her.
skulle lige se lidt ret, men det kunne jeg nok ikke nå. Alle sammen epic. Jeg kan godt se mening med det. Oh shit. Hvad er det her? Okay, den super poop med sin. Nej, poop med sin. Okay, den nåede jeg. Jeg nåede det faktisk. Hvorfor stormer du? Jeg giver OK. Fordi vores var ikke endnu bedre. Eller min var ikke endnu bedre. Den her, det er den målestreg, der var sådan. Okay, på grund af vores var stadigvæk klam. Det der, det var ulækkert. Det der, det var klam. Okay, den er sgu god. Den er god. Hvordan kan de have så meget tid? Det er okay, men det er bare det her. Hvorfor har de ikke bygget noget der? Og hvad er det her? I see, hvad de vil bygge. Det giver okay, fordi jeg ved, hvad de vil bygge. Ups. Den blev bare dårlig. Og hvad med den her? Den giver jeg god. What for den vandt den? Ej. Hvordan kunne den lige vinde? Ha, det er min. Okay. Vi tager en runde mere, og så... Ups. Vi tager en runde mere, og så gider jeg ikke mere. What? Jeg kom ind. Lol. En kanon. Det er jeg god til at bygge. Nej, what? Ups. Hvordan er det nu? Det er sådan der. Nej. Nej. Det er hjulene på den. Og så skal den være 3 her. Tre op. Og så sådan. Og hvordan får vi lige til at ligne, at den vipper? Gør vi det bare via sådan her? Hvordan kommer det her der se ud? Nu bliver bare endnu længere. Sådan. Og så skal den... Lige her skal den gå op. Jeg har lige set for hjulene. Den lige her. Okay, måske skal hjulene være lidt større. Nej. Jeg vil lave den bare en større. Og det gør vi via sådan her. Hvad sker der? Byg din dumme abe. Se, det kan man kalde sig jul. Og den her skal måske være så lang her. Og så skal den have sådan noget uld. Jeg ved ikke om brænder det videre.
tror jeg ikke. Og så hullet skal være her. Og så skal der være sådan en. Sådan den her. Ikon. Og så laver vi lige nogle effekter lige her. Eksplosion, eksplosion, eksplosion. What? Ja. Hvad kan man så bygge? Lave lidt af en detalje på den. Den bliver bare mega syg. Oh shit. Oh. Sådan der. Vi kan ikke nå at bygge en til. Hvad kan vi lave imens? Vi kan lave. Kan vi ikke lave en detalje på den? Jo, hjulene. Jeg har en idé, jeg har en idé, jeg har en idé, jeg har en idé. 30 sekunder. Oh shit. Kan jeg nå det, kan jeg nå det, kan jeg. Jeg nåede det. What? Okay. Det er ikke forstået, hvad før det der. Nå, det er lunden. Men den er okay. Og det er lunden. Den giver okay, men det... Ej, den er sgu fin nok. Jeg kan lide det der, de der. Den giver okay. Men jeg synes godt, jeg ved ikke, at min måske ikke, jeg har heller ikke gjort særlig umage med min, men... Ej, den er god, den er god. Den kan jeg godt lide. Og så cool lige her, den giver god, den er bare fed. Og de her... han havde det ikke at bygge. Den giver okay. Men jeg kan godt lide de der fælger der på hjulene. Og den er okay. Jeg forstår ikke, hvad det der. Forstår ikke. Oh shit. Det her. Er det sådan nogle funny kanoner? Ha? Den giver ok. Jeg tænker mere sådan. Den her, den er bare fed. Du er syg i hovedet. Den giver, hvad skal vi sige, god eller epic, vi siger epic. Vi siger god, fordi mine er bare bedre. Det er så lige ved at være inde, og siger det bare kaboom. Google. Superpoop missilen. Men det er fordi, at det er simpelthen, det gør ikke en skid ud af det. What? Hvad er det her? Nå. Den giver poop, fordi at den hjulene, det er sådan meget firkantet. Det kan godt være sådan det der. Hvad kommer vi på 5. pladsen? Så vi tager en runde mere. Vi tager en runde mere. En runde mere. Den er så fed. Nå, kan jeg godt lide. Epic. Oh shit, der kunne faktisk stadig stemme. En runde mere så. Hvordan? Treehouse. Oh yeah. Jeg ved godt, hvordan græsplænen kommer til at se ud. Du er en
græsplæne. Et træhus, ikke? Så noget, der kaldes saplings. Slash big saplings. Slabs. Bla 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 bla. Okay. Der skal være her. Der skal der være her. Vokser stor, min ven. Vokser stor, min ven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Er det ikke sådan cirka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Jeg synes ikke, man skal komme ind i det. Og det ved jeg ikke, men det bliver sikkert bare ikke særlig flot. Men det får vi at se. Jeg mindes bare ikke, det her det. Enten er det Hypixel 3 af det her. Jeg ved ikke. Jeg synes bare ikke, det er i single player. Eller på servers. Sådan nogle 3 her. Eller jo, de der store, men de der blå, det plejer bare. Ups, til toppen. Væk med dig, nummer 3. Med dig, vi vil ikke se på dig. Ej, de der træer, de pisse i sådan. Væk. Gå så væk. Ellers får du smæk. Ellers får du smæk. Ej, den er blevet mega grim. Hvad skal der for, at jeg er så dårlig til at bygge? Okay. I know, den er den. Så i vejen. Men sådan er det bare at bo i træhus. Sådan der. Oh shit, vi tror, vi har travlt. For vi har travlt. Ej, vi når det ikke. Det gør vi ikke. Oh shit. Jeg skal ikke snakke så meget. Men det er fordi, at jeg skal prøve at skynde mig så godt jeg kan. Eller koncentrere mig lidt. Ej, vi når det. Okay. Har de indrettet det? Nej.
Den er okay, den er faktisk godt lige designet. Det er sjovt, at der bare ikke den stiger op. Det er heller ikke ved vores shit. Oh, shit. Okay, det er vores. Se, hvor smuk den er. Superpoop, ej. Ikke det, jeg mener ikke den her, men det var en, der havde Superpoop. Jeg går lige op og kigge. Okay, den giver, okay. What? Ha. Oh, I see, det er sådan et missil. Okay. Hvad er det her? Men det skal bare have gjort, at man kan komme op. Okay, jeg giver den OK. Jeg tror ikke, vi vinder. Ej, den her, jeg kan lide, at I har sådan en tid. Den her giver god. Ja, det er den. Hjælp mig. Den her. Ui, shit. Undskyld. Den her giver god. Undskyld, der var bare lige en, der kom til at åbne døren. Skrås af min mor. Jeg kom på en 3. plads. Vi siger bare det GG, hvor jeg kom på en 3. plads. Den er god. Ja, det var sådan. You can only sleep at night. Nå, okay. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gad så med. Og jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne det, så må I gerne give et stort like. Og alt muligt. Så ja. Vi ses næste gang, og I må selvfølgelig vise like for at få en ny video ud af Build Battle. Og ja. Som sagt, der kommer en ny video ud og sådan noget. Så ja. Men vi ses. Kan I have det? Hej.